Vi gør det i dag med alle U7-spillerne. Lytte alle. Drenge, alt affald, juskartoner og ispapir skal i posen her. Ingen smider det på banen. Det er det her, jeg skal have. Jamen, når de har fået dig, så kommer jeg over i kø herovre. Sådan der. Oh, my God.